Så blev det sgu lørdag, og jeg vil se ud af en dukkert. Prøv at se det her fantastiske vand. Ja, det er 9 grader, og jeg er så småt begyndt at fortryde det her, men det er bare ned og så op igen. Så slemt kan det ikke være, når man tænker på, at jeg har været i Polen. Sat i 10 minutter i 4 graders vand, men nu stiller vi lige klipklapperne, så de ikke skyller væk, når jeg er nede i det. Og nu går vi ned i vandet, og jeg kan mærke, at jeg fortryder det her med det samme, for det er virkelig koldt det her. Fuck! Jeg ved ikke, hvad jeg har gang i. Jeg ved bare, at jeg er den eneste, der gør det her mindst. Okay, nu kommer en bølge. Fuck, det var vildt, mand! Jeg skal lige have mere. Fuck, jeg elsker det! Og hvis I gerne vil prøve det, så skal I bare tage med mig. Så viser jeg, hvordan I gør. For det er fucking fedt, man føler virkelig, at man lever. Fuck, jeg er live. Jeg er fucking live. Og det her, det er fucking fedt. I skulle prøve det. Det er lidt koldt, men det er næsten sommer. Jeg føler virkelig, at det her er det bedste i hele verden. Til alle jer, der ser med lige nu, I skal bare vide, det gør en verden til forskel. Siden jeg begyndte på det her, jeg har aldrig været syg. Jeg har mere overskud, jeg har ikke hovedpine, jeg har ikke spændinger, jeg har ikke en skid. I 2018 pådrog jeg mig en sindssyg hjernerystelse. Jeg begyndte at vinterbade. Det er snart jeg begyndte at vende mig til det. Stille og roligt. Fik jeg bare mere og mere ro på min krop, på mit sind. Og det giver bare 10 gange igen. Jeg kan kun anbefale, at I prøver det. Så ingen undskyldninger. Kom afsted!